Ja, men altså, mit spørgsmål går jo simpelthen på, hvorfor er du så begejstret for Søllerød Jazzklub? Jeg er så super begejstret for Søllerød Jazzklub, fordi der er en fantastisk stemning og en rigtig god ånd, og en sand og ægte passion for musik og jazzmusik. Og det er vidunderligt at komme til som jazzmusiker. Så derfor er jeg meget begejstret for Søllerød. Og så er det utroligt, at man kan lave en så hyggelig og fantastisk stemning nede i en i øvrigt kedelig kælder på en kedelig skole, måske. Sådan ser det ud, når man kommer udefra her midt om aftenen. Jeg kunne ikke finde ind, og jeg synes, det hele lignede noget meget kommunalt. Men når man så kommer ind, så bliver det til en fantastisk, hyggelig og stemningsfuld jazzklub. Det er forrygende. Hvornår begyndte du at spille sax? Jeg begyndte at spille saxofon, da jeg var 12. Så det er 26 år siden. Okay. Så det er selv ranget resten ud? Ja. Okay. Og hvorfor valgte du altsaxen? Det var der, jeg kunne finde min stemme, tror jeg. Jeg spillede tenor i en lang periode, da jeg var helt ung. Og pludselig så mødte jeg en altsax, så var det det. Okay. Og hvordan traf du den her band, du spiller med i dag? Jamen altså, jeg har jo blandt andet hørt det her orkesters plader, og også hørt dem live. Senest hørte jeg Jan Harbeck Kvartet oppe i Tværsted til Jazzy Days, og hørte en super fed, fantastisk koncert, og er meget begejstret for dels de 4 musikere som individualister, men også den bandlyd og den bandånd, de får op at køre. Så det er en stor fornøjelse og en stor ære at få lov til at være med her i aften. Det er en stor fornøjelse at høre jer i hvert fald. Tak for det. Tak skal du have.